sammen, velkommen til den her video. Jeg skal have vist jer en pakke. Jeg har fået til klistermærker i. Hvis I kan se herude på siden. Der er de her lille mærker. Og så er det her. Den er så lad os komme i gang med at pakke den op. Der er altid sådan noget tape på. Det synes jeg er meget godt. Så jeg ikke ned af det. Kan I ikke lade være med at lade tape på? Så jeg synes, I skal lade være med at pakke på sådan noget svært tape, man ikke engang kan se. Men man kan mærke det. Kunne det ikke være noget tape, man kan se? Måske. Nå, der står her på pakken. Oppe. Den er købt i Lidl. Det står der ikke her, men det er et eller andet børnetilpas. Det vil jeg godt lige se. Hvis jeg kan få den op. Selvfølgelig. Der står børnetandbørste. Sådan. Børnetandbørste. Tandbørste. Det kommer meget op. Ej. Ej, hvor der er mere i. Der er mere i. Der er seriøst mere i. Der er flere i. Der er seriøst mere i. Ja. Det var bubble wrap. Der er sådan noget bubble wrap. Jeg kan have det for, jeg ved ikke, hvad det betyder. Sådan lød det. Så lige den sidste med. Den skal vi da ikke bruge, for jeg ved godt, hvad den lige bruges. Ja, så lad os pakke det hele op. Der kommer batterierne, det kommer i det der. Det er A-batterier. 3 A-batterier. Så skal vi se her. Ja. Ja, så kommer det lidt andet. Det var batterierne. Så der. Klistermærkerne her. Men så I så før på pakken. De er her. Og her står der sådan. Men det har vi ikke brug for. Eller ikke for manualen. For vi åbner det bare. Det var lidt dårligt åbnet. Faktisk. Første uniform. Ja. Det løber hurtigt ud, men det skal sættes på 2 minutter. Selvfølgelig. Så når vi tænker sådan ud. Far! Hey, Freja! De kan ikke se mig! Nå, for helvede da! Okay, det var bare min far. Han er sindssygt tarvelig lige nu. Selvfølgelig er det der, man trykker. Og ja, selvfølgelig. Der er ikke nogen batterier i. Det er sådan rigtig meget i. Faktisk. Hvis vi lige får batterierne op. I en... Ej, hvor er de tarvelige. De har puttet det ind i plastik. Hvor er de tarvelige. Det ved jeg ikke. Fordi...
hvor de er taglige. De har puttet... Så kastede jeg det lige over mig selv. Ja. Og det er bare det sådan, det ser ud. Ja, sådan. Sweet it er sådan, at man kan få den op. Ja, selvfølgelig kan man ikke kunne se det. For en vej bluse og... Dina! Hallo! Hvad? Hvad er det for en vej, vi skal lande? Kom om lidt. Og så skal jeg bare bede om hjælp igen. Måske. Du kan godt lade være. Tryk på 0. Altså... Der skulle jeg lige flere. Og jeg kan ikke lige huske, hvor mange hoveder der er. Der er i hvert fald mange. Ej, Lina, fuck. Der er 3 hoveder. Ja. Hvis vi tager det her hoved af, ligger det et eller andet sted. Hernede. Så er det. Vi kan ikke bruge det der. Så ligger vi selvfølgelig det her. Dernede. Men vi giver selvfølgelig ikke det der. Det ligger om det bare. Nej, nu er den her verden. Nej. Ja, det var de hoveder. Ja, jeg skal stå lidt bag på det. Så er jeg stadigvæk. Ja. Og vi tager den mørkegrønne. Fordi vi skal være så seriøse, at vi tager den mørkegrønne. Så vi selvfølgelig kan se farven. Fordi hvem vil ikke kunne se farven? Fordi hvis man tog en blå, selvfølgelig, så ville der jo ske sådan et... Jeg vil ikke sige det. Og det ville vi jo ikke risikere. Men derfor tager vi vores... Det hele kommer det. Fordi vi er så mærkelige, hvis vi tager den igen. Åbenbart. Det der sagde kort. Ja. Så skulle vi have set det som den anden vej. Det kan vi ikke. Fordi... Nå, sådan det var på den måde. Okay. Så det måske på den måde. Skal det seriøst være så besværligt? Det var dårligt. Ja. Etui. Synes vi mærkeligt etui. Men det går. Dumme plastik. Ej, har jeg ligget sådan foran hele tiden?
Hvis det har gjort, så er jeg sindssygt ked af det. Undskyld for det. Hov. Selvfølgelig skal vi huske klistermærkerne. Det er ikke så dumt. Det er så mærkeligt. Så vi husker selvfølgelig klistermærkerne. Ja. Så ham her. Og så det her. Hvis man godt kan lide parater, så må man da godt sætte den på. Nu må gerne lukke. Nu må du gerne lukke. Ej, Line! Har dinosaurer? Og en pirat. Hvor mange klistermærker fik du? Hvad? Jeg vil ikke se. Må se. 1, 2, 3, 4. Okay. Hvor mange fik du? 4. Så er det lige mange. Ja. Så er det godt med det resultat. Hvis man... Ja, så selvfølgelig også med drage på. Det er lige forbi. Ja, det er lige. Så det er mit resultat. Bye bye.